Denne video handler om, hvad der sker med dig og dit barn, hvis du får graviditetsdiabetes, og hvilke muligheder der er for behandling. Vi begynder ved spisebordet. Det meste mad indeholder kulhydrater, og det omdanner kroppen til små sukkermolekyler i tarmen. Sukkermolekylerne bruges som brændstof af dine celler. For at cellerne kan optage sukkeret og få den nødvendige energi, er der brug for insulin. Insulin bliver produceret i bugspytkirtlen og fungerer som en nøgle til at låse cellerne op, så sukkeret kan komme ind og blive brugt som energi i kroppen. Graviditet medfører mange forandringer i kroppen. Hos nogle kvinder kan kroppens celler blive mindre følsomme over for insulin. Det betyder, at cellerne ikke kan udnytte den insulin, kroppen producerer tilstrækkeligt, og blodsukkeret bliver derfor for højt. Når dit blodsukker bliver for højt, vil du blive diagnosticeret med graviditetsdiabetes. Lad os se, hvordan det påvirker dig og dit barn. Blodsukker passerer via moderkagen over til barnet. Hvis du har højt blodsukker, betyder det, at dit barn får tilført mere næring, end der er brug for. Det ekstra sukker gør, at barnet vokser mere end normalt og kan blive for stort. Det medfører en højere risiko for, at der er komplikationer ved fødslen. Desuden kan dit barn have lavt blodsukker efter fødslen, og det har en højere risiko for at udvikle gulsot end andre børn. Efter fødslen vil både du og dit barns blodsukker som regel helt naturligt falde tilbage til et normalt niveau. Hvis ikke du får behandling for graviditetsdiabetes, stiger risikoen for problemer. Så lad os se på, hvad man gør ved det. I første omgang handler det om overhovedet at blive klar over, at man har graviditetsdiabetes. De fleste gravide vil nemlig ikke have symptomer, så det er vigtigt, at du får tjekket dit blodsukker ved graviditetsundersøgelserne. Det kan man blandt andet gøre ved at tage en urinprøve, hvor man tjekker, om der er sukker i urinen. Når man har fået konstateret graviditetsdiabetes, går behandlingen i bund og grund ud på at holde blodsukkeret på et normalt, stabilt niveau. Det kan man gøre ved at spise sundt og være fysisk aktiv. Desuden er det en god idé dagligt at måle sit blodsukker for at sikre, at alt er, som det skal være. Omkring 20% vil opdage, at en sund livsstil ikke er nok, og at de stadig har et for højt blodsukker. De har derfor brug for at supplere den sunde livsstil med at tage insulin. Graviditetsdiabetes medfører, at dit barn senere i livet har en større risiko for at blive overvægtig. Og I vil begge have en større risiko for at udvikle type 2-diabetes. Hvis du har haft graviditetsdiabetes, skal du derfor inden for de første måneder efter fødslen have lavet en sukkerbelastningstest hos din læge. Desuden bør du i årene fremover jævnligt blive undersøgt for type 2-diabetes. Planlægger du at blive gravid igen, er det også vigtigt at få tjekket, om dit blodsukker er normalt. Endelig kan sund mad og motion forebygge udviklingen af type 2-diabetes. Du kan læse meget mere om graviditetsdiabetes på videnscenterfordiabetes.dk. Tak fordi du kiggede med.